Hej og velkommen tilbage til endnu et afsnit. Jeg har faktisk taget, måske lidt til hurtigt her, 5 kort fra mine bedste fodboldkort her. Og det ene af dem har jeg faktisk big kort, altså XL kort, som jeg også har tænkt mig at vise bagefter, og det er faktisk en af de her kort. Nå, skal vi komme i gang? På 5. pladsen, der har vi simpelthen ham her, som det hedder Karim Benzema. En rigtig god spiller. Men 4. pladsen, der har vi simpelthen Bale, som de fleste af jer fodboldnørder kalder ham for. Og ham her Benzema, 84 i angreb og 32 i defense. Bale 88 og defense, der er han 58. Så kommer vi til en yndlingsspiller, Cristiano Ronaldo, 97 i angreb og 94 i forsvar. Nej, 44, slut fra. Og så kommer vi simpelthen til en, som faktisk hedder Neymar. Her der er det også lige i kontrol, så 94 i angreb, 87 i kontrol og 65 i forsvar. Så kommer vi så til førstepladsen her. Og det er så også lige, det er faktisk også det kort, jeg viser i stort kort. Det er Lionel Messi. 110 i angreb, 102 i kontrol og 77 i forsvar. Ja. Det er simpelthen sådan her, det ser ud. Jeg har faktisk. Så ja. Jeg skal have nogle gode spillere. Så ja. Tak fordi I så med. Hej hej.